Hej så. Her så I lige en lille video af vores skønne hund London, som jeg dagligt går tur med her i hundeskoven i Liseleje. Her går vi og funderer over livets store og små genvordigheder og livets ulidelige lethed, som nogen har beskrevet. Og ja, det er sådan set en af de simple gerninger i dagligdagen. Og det nyder vi meget. Mit navn er Morten Lorentzen, og jeg er, som nogle af jer er bekendt, direktør i Hjerneskadeforeningen. Jeg glæder mig dagligt over de mange oplevelser, vi har med at hjælpe borgere, der har fået en erhvervet hjerneskade, og deres pårørende. Men samtidig er jeg lidt frustreret over, at vi ikke kan hjælpe flere, end vi i virkeligheden kan. Og det må vi sørme gøre noget ved. En af de ting, der frustrerer mig i det daglige arbejde, det er, at vi blandt de mange foreninger, der arbejder med hjernen som udfordret område, der formår vi ikke rigtig at lave virkelig god fællesskab eller virkelig gode projekter sammen. Og det må vi gøre noget ved. Sammen står vi stærkere. Sammen kan vi meget mere. Og det fortjener de mange, mange mennesker, som lider af følgerne af dels en erhvervet hjerneskade, men også andre sygdomme i hjernen. Så det er mit håb, at vi kan blive bedre til at arbejde sammen. Og det er jeg sikker på, min skønne hund London er helt enig i. Ha' en god dag. Hej så.